verden har. Den borgerlige løsning, der nemt rydder de politiske problemer af vejen. Synes du for eksempel, at det offentlige hospitalsvæsen fungerer alt for dårligt? Synes du, at det er et problem, at behandlingen er for stresset og langsom? Bang, bang! Så bygger vi da bare en masse private hospitaler. Ja, alting bliver meget nemmere med den borgerlige løsning. Nej, selvom den borgerlige løsning er fristende, så virker den ikke. Der skal knofedt til og langsigtede løsninger. Derfor stiller jeg op til kommunal- og regionsrådsvalget. Tryg og rettidig behandling skal ikke være lig med privathospitaler. Alle har ret til en ordentlig behandling. De hospitalsansatte er under unødigt stort pres, og det medfører alvorlige fejl. Derfor skal de offentlige hospitaler tilføres flere midler og have bedre arbejdsvilkår. Så husk, stem SF ved kommunal- og regionsrådsvalget. Sammen kan vi skabe løsninger, der virker i den virkelige verden. Stem personligt på Annika Schmidt ved kommunal- og regionsrådsvalget den 21. november.